Hvad hedder du? Jeg hedder Bent Nielsen. Jeg er kun 59 år gammel, så det er ikke så tydeligt nu. Hvor længe har du været ejendomsmægler? Det har jeg været i sådan lige om godt og vel, lige omkring 8 år nu, sådan er det gået med det. Hvorfor vil du være ejendomsmægler? Det er fordi, det har jeg altid syntes var rigtig spændende, og det mener jeg også stadigvæk, at det giver en masse gode oplevelser. Hvad handler det at være ejendomsmægler om? Det handler specielt om, at man får nogle rigtig tilfredse sælgere og nogle glade købere. Det er det, der drejer sig om, når man skal ud og sælge fast ejendom. Hvad for nogle uddannelser har du taget? Uha, der er mange at vælge imellem, og der skal også mange forskellige til. Men det ligger som helt tilbage til en gang i 80'erne og 90'erne, hvor man læste nogle fag i forbindelse med ejendomsmæglere. Herunder organisation, økonomi og jura selvfølgelig. Er lønnen god? Det afhænger meget af den indsats, man laver, fordi vi er jo provisionslønnen i den her branche, og det betyder, at for hver gang man sælger et hus, jamen så tipper der en lille smule løn af til ejendomsmægleren, og det er den måde, det foregår på. Hvilke fordele har du ved at være ejendomsmægler? Det vil sige firmabil og telefon? Nej, der er ikke noget, der hedder firmabil i vores branche. Det er meget sjældent i hvert fald. Vi får nogle ganske almindelige kilometerpenge efter statens tak. Vil du være ejendomsmægler resten af dit arbejdsliv? Det tror jeg helt bestemt på. Ja, det er jeg ikke i tvivl om. Det vil fortsætte skattegøre. Okay. Hvad er dit navn? Jeg hedder Troels. Hvor gammel er du? Jeg er 21, og bliver 22 her til januar. Hvorfor vil du være ejendomsmægler? Det er jo lidt individuelt fra person til person. Jeg kan godt lide at have med hus at gøre. Jeg synes, det er lidt sjovt, at man skal fremvise folks egen hjem. Og jeg synes, det er fedt at se nogle forskellige huse, og hvordan folk de bor, det kan jeg godt lide at se. Og så det her med, at man skal tilfredsstille nogle købere og sælgere. Får du løn? Altså... Ja, jeg får det, der hedder elevløn. Jeg er jo elev, så der er nogle forskellige takster efter, hvor man arbejder, men da jeg startede, var det omkring 12.500. Hvad har du gjort for, at du kunne komme i lære? Jeg har taget det, der hedder en HHX, en højere handelseksamen. Man kan også tage en HTX, eller man kan tage en HG eller en HF. Man skal bare lige have en afgangseksamen. Vil du fortsat arbejde for Nybolig, når du er udlært? Det vil jeg meget gerne. Jeg kan godt lide at arbejde i Nye Bolig, og jeg synes, de har et fedt slogan, også med deres snegle og sådan noget. Det er lidt sjovt i forhold til andre. Vil du være ejendomsmægler resten af dit liv? Lige nu så satser jeg på, at det er det, jeg gerne vil. Men jeg har selvfølgelig, måske ligesom jeg har haft andre ting i hovedet før og sådan noget, men lige nu fokuserer jeg på at blive ejendomsmægler. Yeah.